Mit navn er Emilie, og jeg er 21 år gammel og er økonomielev her i Sampension. Jeg valgte at blive elev her i Sampension, fordi jeg for det første så deres jobannonce, hvor jeg synes de arbejdsopgaver, som var beskrevet, lød rigtig spændende. Og de er egentlig kun blevet forstærket, efter jeg er startet her og har fået lov til at sidde med dem selv. Og så synes jeg, folk virkede rigtig, rigtig søde, da jeg var til samtale. Så det var faktisk et forholdsvis nemt valg for mig. Så hvis du gerne vil være elev i Sampension og synes, det lyder rigtig spændende, så synes jeg, at du skal gå ind og søge nu.